Hej og velkommen til denne video. I dag der skal jeg bare lige spørge jer. Altså, jeg skal købe den her stol, ikke? Men jeg tænker, hvad for en skal jeg have af de her to? Det er det samme. Bortset fra, at den sorte ikke kan løfte, men det kan den røde. Så jeg ved ikke, hvad jeg skal have. Jeg kan bedst lide den røde, men ja, jeg tænker over det et stykke tid nu. Så ja, det er det. Så vi ses. Især på lørdag får jeg den her om 2-3. Nej, ikke om 2 dage. Nej. Men hvad er det i dag? Det er tirsdag om 4 dage. Så får jeg den, så ser I mig på lørdag stream. Så ses den anden dag. Hej. Eller på lørdag.